Maraton. Velkommen tilbage. Jamen, vi er allerede på cyklen. Og har egentlig pakket en rimelig seriøs taske. Vi skal til Nordsjælland. Vi skal fange flade. Og måske hvis vi er heldige, en tidlig sommermakrel. Så velkommen til afsted med os. Hej Lasse. Hej Nicolaj. Men så er vi på Stengærdet. Lasse? Ja. Ja. Det er vigtigt, at når man går på stenmoler, at man lige orienterer sig om, hvor man er på vej hen. Og man ikke går for højt op. Og du har alle dine egne dele i lynede lommer. For hvis du taber noget dernede, så ser du det aldrig igen, Lasse. Så er det væk. Og det er det bare. Oi. Ja. Lasse, du skal ikke røre den der sten, den er farlig. Vi skal fange en fladfisk, og lige om lidt, så skal vi have noget god bålkaffe. Og så skal vi faktisk også lave bacon og æg til en lille breakfast wrap. Så det var meget overskud, da vi tog afsted. Heroppe er det perfekt blå himmel, og vi har ikke solcreme med. Så det bliver skide godt! Den er med kaffe. Den stiller lige her. Den kommer herover. Og så jeg skal lige prøve at lave noget fucking bålmad. Velkommen til udendørs køkkenet med das Petersen und das Rugger. Ja? Ja. Han var til gengæld ham, der stod ved siden af mig. Jamen, hallo. Det lykkedes. Der er sgu da en lille skruppe. Og han sidder lige, hvor han skal i saksen. Det er min første fanget fladfisk. Lasse, er vi hyped? Fucking hype. Fucking hype. Ej, hvor bliver det en god fisketur, det her. Ja, kongen er færdig. Og baconen er færdig. Ej. Et stykke fladfisk. Vi har lavet noget æg. Noget scrambled æg og noget bacon. En lille smule lime. Og for at give lidt flavor. Korrekt. Sådan der. Sådan der, så er der et stykke crunch wrap. Altså ikke helt dårligt. Der sker noget over ved linen, kan jeg se. Det gør der faktisk. Skal vi se, om der er noget? Jo, hvad land? Måske. Der er kraftet med en fladfisk mere. Mener du det? Jeg er med, ja. Hallo? Den er større, den her. Ja, tak. 1, 2, 3. Ja, tak. Den er flot. Det var fucking op. Ja. Hallo. Dude, that is so awesome, Lasse. That is epic of epics. Dude, og vi har stadig worms på. Jeg elsker worms. Worms? Worms? Worms. Ved du hvad? Succesfuld start på en fisketur. To fisk i nettet på, hvad, en halv time? En kop frisk bålkaffe og en lille wrap. Skål her! Skål på det for jo. Ja, ja. Ikke dårligt. Ja. Jo. Ja. Ja. Tror jeg. Nej. Jo. Jo. Jo for helvede. Jo for fanden. Sejlranden. Nej. Nej. Den hoppede af. Ja, det gjorde den faktisk. Men! Den har været op og taget halvdelen af den ned. Ja, der har den faktisk. Men det er fint, der er stadig rum på. Bare at få den rum. Det er garanteret. Jeg vil bede med, at det er den, der jager min hver eneste gang. Fordi den er derude. Og det ved vi, den er. Vi har set den 40 gange. Og så status er, at vi har set en 6-7 fladfisk. 8 fladfisk. Vi har 4 på krogen. Ja. Smidt en ud igen. Mistet en. Måske mistet flere. Vi er ikke helt sikre. Nej. Jeg tror, vi har mistet flere. Du havde også en her lige nu. Jeg havde også en her lige før. Det er rigtigt.
Så vi er med, så altså fladfiskeland op i Gilleleje. Det kan noget. Ja, vi bruger børstorm, og så har vi en stang her med et normalt metalbling på, bare lige for at prøve at se, hvad det kan. Se om der er noget fjæs, eller... I princippet skulle man bare kaste ud her i sejlranden. Lad den falde ned over bunden. Og når den så ligger ned over bunden, ikke? Jo. Så skulle du så i princippet bare trække stille og roligt ind, og så burde du nærmest få en fjæsing med det samme, fordi det er så varmt vandet. Ja. Det er faktisk så sindssygt, at der er så mange skrubber herinde, fordi vandet er så varmt, de burde have været ude på, langt ude. Lup, mand. Så get that fish in. Lad os se, om der er noget på. Kom så. Kæften fisker. Hold kæften fisker. Hvad er det? Er det tang eller hvad? Det er en krabbe! Det er en fucking krabbe! Åh, oh, ey, får ham lige væk. Damn, bro. Han er faktisk kroget. Fuck af. Oh my god. Jeg har en tang. Åh, oh, han er vred. Han er sur. Dude, virkelig? How the f... How am I even... Havet sidder kop. Gå nu væk! Jamen, status er, at mig og Lasse, vi fanger fladfisk. Ja, det går faktisk rimelig godt. Her var den lige. Jeg prøver bare at få lidt undervandsbillede af det. Åh, oh, shit, jeg har fået en anden lille. Ikke så stor. Skal vi lige prøve at se, hvordan han ser ud? Nå, oh, der! Så er vi der. Jeg tror faktisk, vi har vejen der. Jeg ved ikke, om den er helt 6 cm mindre end den mindste, vi fanger. Det tror jeg ikke. Altså, mindstemålet på dem er 26 cm. Ja. Jo, den er god. Okay, så status er følgende. Vi snakker 3 flade, 2 skrubber og en rødspætte. Alle sammen inden for mål. Nu har vi tjekket, I har selv set det. Vi har tjekket, at målet passer. Det er fedt. To flader med lidt større, og en tyk, kort, lille dreng på lige præcis mindste mål. Men de skal altså med. Det er første gang, vi fanger flade, og vi har taget hele vejen op nordpå, så... Det kan godt være, at det ikke er så sportsligt for nogen, men det er det for mig. Vi har en makralflade ude, cirka en halvanden meter ned under overfladen. Og så har vi bundtaklet her, som jeg vil begynde at trække langsomt ind af. Så håber vi lige at fange nogle sidste flader, så er vi en halv times tid mere, og så ruller vi faktisk videre i sommerland. Så succesfuld tur, mand! Okay, 1, 2, hop så. Den her skal der være på. Jeg tror ikke, der er noget på den her. Eller? Sindssygt. Okay, der er stadig orm, men jeg ser ikke lige så meget, som det er smidt ud. Goddammit, mand. Er der nogen, der har munchet ægte? Hvor er proppen, Lasse? Det gør jeg også. Jeg tror lige, at kigge efter den. Træk lige ind. Ja. Der må være fisk på. Jo, den er god. Den er god, Lasse! Den er god. Ja, tak! Åh, det kæmper fucking. Ja, det... Åh, oh, hallo, det er godt, det der! Det der, det... Jeg hopper lige ned til net. Det der, det er klasse! Okay, jeg hopper... Fisk! Der er sgu da fisk! Der er sgu da fisk! Ah, hallo! Ej, Lasse. Hvad har du på? Hvad har du på? Det er en skrubbe! Skrubbe? Ja, Lasse, du fangede en! Jeg fangede en fisk! Let's go, baby! Sådan, og den er stor. Den er god! Det er en rødspætte. Sådan. Fuck, hvor godt. Og på makrel for at fange den der. Okay. Det kan noget. Ja. Okay, alle sammen. Vi er færdige med dagens fisketur. Så først, tak fordi I så med. Lasse, vi er glade for, at I så med. Vi er rigtig glade for, at I så med. De skal se den næste også. Den bliver pissegod. Hvad siger du, Lasse? De skal se den næste også. Den bliver fucking fed. Det er en rigtig god video, det kan I se. Nå, men i hvert fald, vi skal lige lave en status. Fordi at nu er vi ude at fiske i, hvad er vi ude? 3 timer? 3,5? Ja. Ja, vi har fanget. Vi har altså haft rigtig meget kontakt, rigtig mange følgere. Men vi har da også kommet afsted med, hvad jeg vil kalde en hæderlig fladfiskefangst. Det her er sgu da skide godt. Vi har fanget 3 skrubber og en vaskeægte rødspætte. Alle sammen er over mål. Vi har både varet dem og målt dem og hele muligheden. Så det er rigtig dejligt.
En af dem er lige på mål, men den er rigtig tyk, så den bliver rigtig lækker i ovnen. Vi kan varmt anbefale Molen, Vestmolen ude på Gilleleje for en sommerfladfisketur. Det kræver nogle børstorme og en lille smule tålmodighed. Faktisk også, for at det ikke er løgn, flod og hornfisk. Og at man står lidt tidligt op. Og du står tidligt op. Vi var her klokken 9. Kvart over 9 gik vi her med fisk, tror jeg nok. Og jeg vil sige, de første 2 timer, masser af fisk. Gang i den. 30 minutter, så fangede vi rødspætterne. Faktisk inde i inderhavnet. Ikke engang rigtig ude på ydersiden. Der har faktisk ikke været noget. Så inderbassinet herinde, som I kan se her. Så tusind tak for at se med. Det her det bliver til noget super lækker mad, når vi kommer hjem på et tidspunkt. Så hvis der er flere fiskevideoer, lige her. Og så ser jeg jer, når jeg engang får tid til at opleve det igen. Hej!